Nej. Vi skal lige starte den her forfra. Det er den allerede. Jeg starter den her, okay? Nej. Sig nu, når jeg skal starte den. Så. 3. Ej. Hvad med den anden? Ej, det ligner faktisk. 3. 2. 3. Hej sammen, i dag der har jeg en, hvordan jeg sætter min knap. Jeg sagde ikke tryk endnu. Jeg sagde nej. Okay, vent. Okay, ja, 2, 1. Hej sammen, i dag der har jeg en, hvordan jeg sætter min knap. Og en af sådan jeg godt kunne lave en video med, hvordan jeg laver min normale knap. Og det gør jeg ikke sådan et par uger siden. Og jeg vil indrømme, jeg glemte den lidt. Men nu vil jeg i hvert fald lige lave den nu, så jeg kommer i tanke om, så udskyder jeg det, fordi det er sådan lidt. Altså, så kunne jeg ikke lige lave det en dag og sådan noget, og så var ligesom mit hår, det var bare ikke, ja, det er jo ikke det, du skal bruge, er et sort elastik, og kigge den her, der er ingen lille sorte metalspænd, som vi ser lige der, fordi det skader faktisk det hår, og det er i hvert fald ikke særlig godt for det hår, så det er sådan, hvis du kan få fat på nogen uden metal, klemme, så vil det være rigtig godt i hvert fald. Jeg bruger bare et sort i det her, så det er sådan lidt lige meget hvilken farve du kommer ikke til at kunne se det alligevel. Og så skal du bruge et gennemsigtigt bestik. Jeg bruger det lille nogle her, jeg køber på glitter. Du kan også få den i andre farver, hvis du vil have det. Og hvis du har mørkt hår, så vil jeg foreslå, at du tager den der sort, eller i hvert fald mørkebrun, så man ikke kan se den. Og så skal du bare lige bruge nogle hårnåle til at sætte det på plads med. Og du skal nok have et par stykker af dem. Og så bruger du bare din yndlingshårspray. Jeg bruger den her fra Sayers. Nu kan se. Max Hold. Hairspray. I hvert fald så jeg begynder til svølge. Okay, det første du gør, det er hår, der sådan er nogenlunde ikke filtret. Mit er bare sådan, jeg vil ikke redde det, fordi mit hår bliver ikke sådan rigtig filtret. Hvis du har langt hår, så vil det blive ret meget filtret. Og så går det, du lige vil redde det først. Men jeg kan godt lide, det er sådan lidt rodet og lidt mæssigt, som det er sådan lidt, så det behøver jeg ikke, jeg redder ikke mit hår. Så tager du bare et elastik. Samler du alt dit hår. Og så binder du bare en hestehale til at starte med. Okay, så kan du lige stramme lidt. Nu kan du se min hestehale. Jeg ved ikke, så er det mega lækkert ud. Okay, og så tager du bare din kam, og så begynder du bare lige at tupere lidt. Og det skal du bare gøre let, det er ikke noget, du skal gøre sådan helt vildt, så det er mega stort. Det er bare sådan lige, du får noget mere fylde og volumen på, og så ser det virkelig bedre ud. Og så har det gennemsigtige elastik. Og så tager du dit hår rundt i en form, eller indtil du finder den form, du godt kan lide. Sådan, jeg prøver at køre min rundt. Og så har du det gennemsigtige elastik udover. Og man til at bruge en gennemsigtig elastik derfor, at du kan ikke se den. Fordi hvis du har sort elastik eller en anden farve, så kan man godt se det i dit hår. Du kan se det lige hernede, men det kan du ikke med det gennemsigtige elastik. Så det er rigtig smart. Og så tager du bare en masse hårnål, og så sikrer du den bare, og tager nogle lange stykker, og den finder du også folde ned. Så tager du bare og gør sådan her, og så ind med den. Og det fortsætter bare indtil den ser ud, som du gerne vil have den. Og når du så har sat noget hårnål, indtil du synes den er pæn, så tager du bare, jeg tager i hvert fald lige mit pandehår. Nogle gange så fletter jeg også bare mit pandehår her, og så sætter det op her. Men i dag der tager jeg det bare tilbage, og så bare lige sætter hårnål lige. Sådan jeg går ned i ansigtet. Du kan også bare lade det pandehår hænge ned. Det må du selv bestemme. Og hvis du ikke har noget, så er det jo sådan set helt vildt meget. Og så hiver du bare lidt hår, så det bliver sådan løs og ikke alt for stram. Altså det ser godt ud. Og så skal du bare pille dit nøglehår tilbage. Og så tager du bare din hårspray. Tager lidt hår hernede her. Så ned. Sprayer du bare lidt hår. Du skal ikke gøre alt for meget. Og når du så har sprayet hårspray, så er du færdig. Det er bare lidt, hvordan jeg har lavet min knold. I kan også godt lave det anderledes, hvis I vil. Jeg bare gerne lige vise.
Det er til dem, jeg gerne vil se det, og pludselig en, der har foreslået det. Og jeg kan også få lige så spænding. Nu har jeg bare brugt nogen, der er farvet. Men bare sådan, det gør det lidt sødere. Og en anden ting gør det er også at bruge nogle hårnåle, der matcher jeres hårfarve. For eksempel, jeg skal bruge nogle, der er sådan lidt guldagtige, for ligesom, i hvert fald i knolden, så kan du nemlig ikke se den. Så ligesom, det er ligesom derfor, du også bruger gennemsigtig elastik. Men ja, jeg vil bare lige vise jer, hvordan det ser ud fra bagfra. Okay, det var så min video om, hvordan jeg laver min knold. Jeg håber, I nåede den, og vi ses næste gang. Hej!